Her er Tilde og dinosauren Tromle. Og i dag skal Tromle besøge et stort akvarie. Tromle på tur. Akvariet. Det her er et rørebassin, og her må man gerne røre ved fiskene. Kom så, fisk. Skal du over blive kældet? Tilde, prøv lige at komme og se de her flotte fisk herovre. Ja. Psst, Tromle. Ingen kan se dig. Nu kan du godt vågne. Hej, Tromle. Hov. Hvad er det? Det er fisk, Tromle. Vil du også prøve at røre en? Ja. Wow. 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 Yay, wow. Halløj. Så var der hajfodring. Yay. Hov. Se, det er en haj. Så, her er der lige noget mere haj med. Se, Tromle. Nu skal hajerne have mad. Yay, wow. Se, Tromle. Hajerne spiser maden. Igen. Ja, nu gør hun det igen. Er du klar? Yay. Wow. Mere. Tromle. Det hajmad er vist ikke til dig. Au, Tromle. Er du okay? Ja. Psst, Tromle. Der kommer nogen. Læg helt stille. Okay. Hey. Du hører da ikke til her. Nu ligger Tromle i akvariets butik. Mor, må jeg godt få den der is? Ja, du må da gerne. Skal det komme? Hov. Tilde, er det ikke Tromle, der ligger derovre? Tromle! Kom, Tromle. Vi skal have is.